Mød ProFilm. Vi er et innovativt og professionelt videomarketingbureau med et fleksibelt og annoncefinansieret priskoncept. I skal have en ProFilm, fordi film kan bidrage til at øge jeres kendskabsgrad via delinger og annoncering. Film skaber et professionelt og moderne førstehåndsindtryk på jeres digitale platforme. Videoopslag på sociale medier har markant bedre organisk rækkevidde. Du skal vælge os til at producere jeres film, fordi at vi leverer en omkostningsfri film via et dynamisk og annoncefinansieret priskoncept. Vi tilbyder at koble filmen op på Facebook-annoncering og Google Ads-kampagner. Vi har udviklet en unik arbejdsproces, hvor du har et minimum af tidsforbrug på filmprojektet. Vi har opstillet 7 enkle trin for at give et overblik over processen. Vi mødes eller tager telefonisk samtale om mulighederne. Du sender en liste over de samarbejdspartnere, der skal inviteres til at deltage i filmen med et logo eller via product placement. Vores journalist udsender efter din godkendelse et infobrev til samarbejdspartnerne. Vi inviterer samarbejdspartnerne til at deltage i filmen med en annonce. Når vi har realiseret projektet, hører du fra vores producer, og drejebogen skrives. Videofotografen filmer, droneføreren flyver, speakeren speaker og grafikeren redigerer. Filmen afleveres til godkendelse og korrektur og er klar til brug på alle jeres digitale platforme. Lad os tage en snak om mulighederne. Giv os et kald på telefon 28 11 97 07 eller læs mere på pro-film.dk.